Krav til målrettede efterafgrøder i 2020 vil vi opfylde ved at lægge efterafgrøder ud i vores majs. Det er den simpleste og bedste måde, vi kan gøre det på her. Og det er den eneste måde, hvorpå vi kan opretholde den produktion og producere vores grovfoder på ejendommen, som vi gerne vil. Ellers så skal vi lave om med vores sædskifte og have majs produceret andet sted for at have plads til flere afgrøder, hvor vi kan etablere efterafgrøder efterfølgende. Og det er vi ikke interesseret i. En kvotereduktion er jo også en mulighed. Jeg synes, for vores vedkommende, vi har haft mest lyst til at prøve og se, om vi ikke kan gøre det med efterafgrøder. Men kvotereduktion er også en mulighed, måske på noget af det. På de fleste kvægbedrifter, der vil man have plads til efterafgrøderne ved at have nogle efterafgrøder i majs. Men med det øget efterafgrødekrav, så er der alligevel god grund til at overveje, hvordan man vil opfylde efterafgrødekravet. På mange kvægbedrifter, der vil man opleve, at man skal have efterafgrøder i en stor del af ens majsmarker. Derfor er der god grund til at prioritere såning af græs i majsen. Det gør man ved at så rettidigt, det vil sige inden majsen når stadium 16. Og det gør man ved at vælge en god såteknik. Vi ved, at radsåning med trykhjul, det er en langt sikrere metode end at bredsprede frøene. Det er rart at være sikker, når man skal opfylde sit MFO-krav. En god mulighed for at opfylde MFO-kravet, det er, hvis man har noget vorbyg. For eksempel at lave et kløvergræsudlæg i sin vorbygmark. En anden mulighed for at opfylde MFO-kravet, det er, hvis man har mulighed for at have noget fjernbræk. Kvotereduktion er jo også en mulighed. Og på enkelte kvægbedrifter, der vil det være en nødvendighed, fordi man ikke kan have plads til alle efterafgrøderne i majsen. Hvis man skal have en kvotereduktion, så er det en god idé at tage det på majsmarker efter kløvergræs eller i kløvergræsmarker med en god kløverbestand.